meget længere. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår. Hvis ikke snart du holder din fede kæft, så kan jeg fandme godt love dig for, at dit hjerte det ikke slår meget længere. Kan du høre mig nu? Jeg kalder. Selvfølgelig kan jeg sgu da høre dig. Jeg står 2 meter væk fra dig. Du står derovre. Oh my god, må jeg ikke få en giffel? Nej, du må ligesom købe dine egne gifler. Fedena, fedena, fedena. Køb bananer her hos mig. Hvis du holder din fede kæft, så tager jeg en af de bananer og propper op i røven på dig.